Halløjsa, gutter og gutinder, og velkommen til noget lidt anderledes. Det her, det er nemlig en slags en konkurrence, hvis jeg kan sige det på den måde. Jeg ved godt, det lyder lidt latterligt, eftersom jeg aldrig laver konkurrencer, men det her, det er en konkurrence på at komme med i en fanfilm, jeg har forestillet mig at lave. Problemet er, at der er garanteret mange af jer, som gerne gider være med i en af de her videoer. Jeg gider helst ikke lyde overline på nogen måder. Men jeg ved i hvert fald, at der er en del af jer, som gerne gider være med i nogle af de her nogle af mine videoer. Så ja, jeg gør det på den her måde med at lave en konkurrence for at gøre det lige for alle, så der er ikke nogen, der får en større fordel end andre. Det er en tilfældig konkurrence. Jeg bruger en eller anden computertrick, som Gaming Blankholm har brugt før. Jeg snakker lige med ham omkring det. Og den måde, det foregår på, det er, at der er to grupper. Den ene gruppe, som vi bare kalder gruppe A. Gruppe A, de spiller på PC'en. Der spiller vi Garry's Mod Murderer. Og ja, det er stort set det. Det er helt op til 6 spillere, eller 6 af jer, der kan komme med. Og det samme gælder i gruppe B, hvor 6 af jer kan komme med. Og det er så på Xbox 360'eren. Og Garry's Mod på PC'en og GTA 5 online på, på gruppe 2, eller gruppe B, gruppe B rettere sagt, ikke gruppe 2. Men ja, men i hvert fald, det er sådan, det kommer til at foregå. Gruppe A, PC, Garry's Mod, og gruppe B, eller gruppe 2, B, whatever, er det på 360'eren, og der spiller vi GTA online, så bare lige for at gøre det, ja. Men i hvert fald, den måde, jeg har forestillet mig, det kommer til at foregå på, er, at I skriver ned i kommentarfeltet, at I vil være med i enten gruppe B eller gruppe A. Enten eller. Og I kommer selvfølgelig ikke til at være med i begge grupper, sådan foregår det ikke bare lige sådan, I ved det på forhånd. Men ja, men i hvert fald, I skriver bare den gruppe, I gerne vil være med i, og hvis I er under 18, så er I nødt til at spørge jeres forældre om tilladelse til at være med i den her konkurrence. Og hvis I selvfølgelig er over 18, så er det jo selv, der bestemmer. Men det er bare lige noget, I skal vide. I skal have tilladelse af jeres forældre, hvis I er under 18. Og jeg modtager det som om, at I har fået tilladelse, hvis I skriver, at I vil være med i gruppe A eller B. Ja. Og det bliver tilfældig, udvælgelse, som jeg sagde før. Så det er... Det er stort set bare sådan, det er kommet til at foregå. Og der er selvfølgelig også nogle grundregler. Regel 1, det er, at der må ikke være noget mobning. Hvis der er mobning, så bliver I smidt ud med det samme. Der er ikke noget bøvl der. Og den anden regel, det er, at I må godt snakke om jeres kanal én gang. Altså, I må godt fortælle jeres YouTube-kanals navn én gang, men... jeg gider ikke høre på det hele tiden i videoen. Det bliver trættende, både for dem, der ser videoen, og så også for mig, fordi at... Det er fint nok at sige det en gang, men hvis det bliver ved, så bliver det bare trættende for dem, der ser videoen. Så det er mere videokvaliteten, jeg tænker på der. Og jeg vil helst gerne have, at I siger, I laver jeres intro for jer selv. Altså, I laver det i videoen. I laver det enten bagefter eller før selve optagelsen. Og sådan er det. Og de dage, hvor det her det kommer til at køre, det kommer til at være... På mandag, der laver jeg udvidelsen, eller vælger jeg ud, mandag eller tirsdag. Og så vil der komme video op, der fortæller onsdag, hvem der er indtaget at komme med. Og så vil optagelsen finde sted torsdag og fredag. Og optagelsen kommer til at finde sted fra klokken 8 af til klokken 9. Og gruppe A, de kommer til at få torsdag, og gruppe B får fredag. Og fra 8 til 9, så, eller 20 til 21, hvad I helst gerne vil der. Så, ja, hvad I helst gerne vil kalde det, i hvert fald. Nå, men ja, det var så det hele. Så, ja, jeg håber, I kunne lide den her lille konkurrencevideo, hvis I kan sige det på den måde. Så, ses!